gør du også en forskel. En forskel for mennesker fra kanten af arbejdsmarkedet. Hvert år så anerkender Horsens Alliancen virksomheder, der gør en af de største indsatser af dem alle. Nemlig det at tage et socialt ansvar for at hjælpe udsatte borgere ind på arbejdsmarkedet. At tage socialt ansvar for sine medmennesker kan jo komme til udtryk på mange måder. Hvad enten det er at hyre en småjobber et par timer om ugen og hjælpe personen hen mod selvforsørgelse, eller at forebygge sygefravær og fastholde sygemeldte medarbejdere, eller bare det at tage en udfordret ledig i praktik. Selv små indsatser kan gøre en kæmpe forskel for en person, der står uden for arbejdsmarkedet. Lad os anerkende dig for din indsats med et CSR-mærke. Når vi gør en forskel, så må vi gerne ture og gå forrest og vise vejen for alle andre. Jeg vil derfor anbefale dig straks at gå ind på Job Task Forces hjemmeside og ansøge om dette års CSR-mærke. Og på den måde vise hele Horsens Kommune, at med CSR, så skaber vi arbejde for alle.